det er et kreativt fag, og så kan man sådan prøve sig frem. Altså, det er ikke noget bestemt, som man skal sy. Det er jo super hyggeligt. Det er faktisk sådan lidt sådan, hvis man har haft en lang dag med en masse timer og sådan noget, så er det fint at lige at komme ned og så lige bare have et lille projekt i gang, så man bare kan sidde og få styr på og sådan noget. Det er hyggeligt. Ja. Så det er meget stille og roligt, også fordi vi ikke er så mange på holdet. Ja, lige præcis. Så det var sådan sygpigerne, der lige så. Så det var, det er ret hyggeligt, ja. Jeg er i gang med et meget stort projekt i hvert fald. Jeg er i gang med et, sådan et patchwork-tæppe. Så jeg har lavet sådan 70 firkanter, og som ved at bestå af 5 firkanter. Eller det er i hvert fald så rigtig lang tid med sådan det meget store tæppe. Det er sådan tæt på at være færdig. Altså det der med det der patchwork-tæppe, jeg er i gang med, jeg tror ikke, at jeg vidste, det var så svært at klippe lige. Jeg skulle bare klippe firkanter, men det blev lidt skævt nogle steder.